sammen, og velkommen til den her video. Så jeg sidder lige og spiser mad lige nu. Jeg tænkte, at det her det ville blive en halv weekend med mig, fordi det er lørdag i dag. Og klokken den er 5 om 7 minutter. Så ja. Så det er lidt sent, men det er fordi, jeg har ikke lavet så meget i dag andet og været ude til min storebror prøve at køre cross. Og så har jeg spist frokost og set TikTok og sådan noget. Og det skal altså lige siges, at jeg har været derude sådan næsten hele dagen. Fra klokken 9 til 1 hele dagen er heller ikke gået. Cirka 9 til 1, nej 9 til sådan 12 eller sådan noget, kvart over 12. Og så var jeg sådan hjemme halv 1. Ja. Og så min farmor, hun kørte mig hjem, fordi min storebror, han ville gerne køre lidt mere derude, og det gad jeg ikke lige at se på. Jeg gad godt at se på det, men det ville sådan tage lidt tid, og jeg gad ikke at være derude så lang tid. Og så blev jeg kørt hjem, og så har jeg egentlig bare været herhjemme og spist frokost, TikTok, og nu sidder jeg og spiser en snack, fordi jeg var virkelig sulten. Jeg er altså alene hjemme lige nu, fordi min mor, hun er i Tyrkiet, eller sådan noget. Tyrkiet. Det er i hvert fald ikke det der Tyrkiet med sådan, ja, et eller andet Tyrkiet. Det er det der sted, der er meget varmt i hvert fald. Det er fordi, der er noget, der hedder Tyrkiet og Tyrkiet, tror jeg. Og jeg tror, hun er i Tyrkiet. Altså, hun er i Tyrkiet, men jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Om det er i Tyrkiet. Men lige meget. Og min storebror og min far, de er hjemme lige nu. Så jeg er alene hjemme. Så jeg sidder og spiser skyr med chokopops. Legit den bedste snack ever. I love this snack. Og jeg spiser ret meget. Men jeg er ikke så meget, fordi jeg ved, det er aftensmad, vi skal. Det skal vi snart have. Og det er den bedste aftensmad ever. Eller, ikke den bedste. Det er ikke min livret, men det smager mega godt. Så, ja. Men jeg tænker egentlig bare, jeg vil sådan tilbage, når jeg lige har spist, og jeg finder ud af, hvad jeg ellers skal lave. Så, ja. Jeg har lige sat mit hår op, fordi jeg skal til at sådan fikse min negle, fordi jeg har haft negle på ret lang tid, og de er sådan virkelig nasty, og sådan den her negle, den er fucking lang. Den er ret lang. Og så sådan, jeg har pillet min negle af, så er alle mine negle nærmest røde af. Så det er helt kort, så det vil jeg lige fikse. Som det her. Nej, det er min mors. Men jeg bruger den her først, bare lige sådan til lige at rense neglene af en art. Og jeg ved ikke, hvor hun har købt alle de her negle fra, men jeg ved, det her det er købt på Shein, tror jeg. Ja. Fordi Shein har mange gode negleting, synes jeg. Så nu renser jeg dem lige. Renser dem lidt. Jeg ved ikke, om man kan se det, men nu vil jeg lige buff noget af alt, neglelim med. Ikke med vanlig. Med sådan en gear på. Så jeg har sådan lige filet. Nej, jeg har faktisk kun filet den der, fordi det var den, der var grim. Så ja. Jeg skal bare lige få det der væk. Jeg ser nu, og jeg har lige sat negle på, sådan her. Og så skal jeg lægge neglelakken på, når jeg har spist. Jeg skal have sådan en orange en på, så jeg tænker, at jeg skal have sådan en nudelret, og det smager virkelig godt. Så jeg tænker egentlig bare, der kommer et klip af min mad, og så vender jeg egentlig bare tilbage til, når jeg skal til at lave min negle. Så ja. Jeg kan faktisk et meget sejt trick. Så. Ja, var det ikke sejt? Jeg øver mig på at stå på hænder i lang tid. Ej, hvor er underligt. Fordi jeg elsker bare at stå på hænder.
lidt hårdt. Nå. Det var sejt, ikke? Det er lidt underligt. Ja, lige meget. Ja. De er altså lange, de her negle. Men ja, jeg glæder mig stadig til at få dem lavet færdige, fordi de er gennemsigtige lige nu, så de er ikke særlig flotte. Og jeg havde virkelig nasty negle. Så. Ej, jeg kan lige prøve sådan at stå på hænder, imens jeg har jer i hånden. Er I klar? Ej! Jeg stod ikke på hænder, da jeg lavede sådan en værmel. Ej, det var så sej. Nu laver jeg lige et salto med her. Ui, ja. Ej. Jeg er simpelthen så skør. Shit, noget hår mig, Malu. Jeg gik på min trampolin og ser min hund lege med min farmor. Ja, super spændende. Jeg filmede lige et klip, som jeg tog i slow motion, ikke? Og så var det sådan, det var alt for slow motion, fordi ellers så var det sådan, fordi jeg kan ikke finde ud af at gøre det i speed. Fordi så ville jeg bare lave en masse tricks, og nu er jeg lige ved at dø. Ja, nu går jeg indenfor. Nu vil jeg gerne have noget med, faktisk. Der er lidt vådt. Ups. And my house lige her. Det er det her, vi skal have. Lækker nudelret. Lækkert, ikke? Ej, hvor er det bare lækkert. Jeg skal spise nu, så jeg hænger af ude og nyde min mad, og så finder jeg tilbage. Okay, så jeg har lige spist, så nu så skal jeg til at lave mine negle. Jeg har fået lavet min negle, men jeg viser dem lige, når jeg kommer op på mit værelse. Jeg har lige taget noget blandt selv slik med, at jeg havde glemt i går. Så jeg har jo fået lavet min negle, og der kommer nok ikke så meget for mig med i dag, fordi jeg kommer nok bare til at sidde med lidt nede i sofaen, men jeg skal nok filme lidt mere, tænker jeg. Men det her, det blev neglene. Jeg synes, det blev rigtig flotte. Og så har de virkelig god ASMR, eller hvad man kalder. So, it's so beautiful. Ja, de passer godt nok ikke til mit outfit, men jeg synes, de var meget flotte. De var meget efterårige og sommeragtige. Så. Ja, og det her blandt selv ikke var så i går, så jeg har godt nok ikke så meget tilbage, men jeg er lidt glad. Jeg er egentlig bare lægge mig over i min seng her. Se TikTok, og så spise noget slag. Og så finde ud af, hvad jeg laver. Nede under igen og sidde og lave et eller andet. Så jeg har lige spillet lidt Roblox og spillet Kahoot med min far og min storebror. Og jeg fik ikke lige filmet det, fordi min storebror min telefon, fordi at det var mig, der sådan styrede den på hans, nemlig fordi det er ham, der er lukket ind på det. Så ja, det har lige været bedre. Jeg ved godt, jeg ligner en lort med den her på, men altså, ja, nu har jeg været bedre. Jeg har lige spillet med min veninde og hendes veninde, fordi de var sammen, fordi de bor sådan på samme vej, men de kunne ikke sådan spille meget sammen. Hun skulle hjem nemlig, og så, spillede jeg, eller så snakkede jeg lige lidt med hende. Jeg skal så snakke med hende igen lige om lidt. Ja, så det er egentlig bare det, der er sket. Jeg kan ikke se så meget spændende, og jeg aner heller ikke, hvad klokken den er. Jeg kan lige kigge. Den er 22.02, så ja. Jeg snakker ikke med min veninde mere, og jeg sidder præcis og spiser den præcis samme snack. Så skal jeg drukke min sodavand. Og jeg fik ikke lige sagt, at min negl, jeg magtede ikke lige at lave den. Så jeg var lige med neglen på, og så laver jeg den sådan. Jeg lagde den bagefter, og jeg var sulten, så jeg lavede min favoritsnack igen. Ups. Men det var så nemt at lave. Og så mætter det virkelig meget. Altså, jeg spiste det her i morges, ikke? Og så jeg tidligere i videoen. Ja. Jeg vil se min storebror køre cross. Og det var fra 9 til sådan 12:15. Og jeg spiste morgenmad 7:30, tror jeg. Nej, 8:00 cirka. Og jeg blev ikke sulten på noget tidspunkt. Så, men idiot, prøv det.
vaniljeskyr, og så de der bølger der. I love this, altså. Ja, nu er min mad, og så tror jeg, at der bliver filmet mere for mig, fordi jeg tror snart bare, jeg ligger med i min seng og bare slapper af, så ja. Så i dag er det søndag, og det er faktisk ikke fedt, det er søndag, fordi så skal jeg i skole i morgen, og jeg skal ned og spise morgenmad lige om lidt, og så skal jeg være sammen med en af mine veninder i dag, så jeg kan lige få sådan en outfit today. Ja. Jeg har bare den her på top, og så sådan en hvid top, og så har jeg de her hørbukser på, og så bare sådan nogle sokker. Ja. Så det er egentlig bare lige søndagsoutfittet. Ja. Nu har jeg nogle krydderboller, så ja. Jeg har bare været på handle, og nu skal jeg snart være sammen med min veninde, så ja. Så jeg er glad til det meget spændende. Når jeg spiller at være sammen med min veninde, så. Veninden er kommet, og vi er lige i gang med at prøve at få min ATV til at prøve at virke. Det er så, vi kører på den. Sådan der. Så ja. Så mig og Malia, vi har ikke lavet særlig meget, men vi har lige været ude og købe løbehjul, og så jeg sveder ret meget lige nu. Så nu sidder vi og drikker sodavand. Og så skal vi lige finde ud af, om hun skal spise med, tror jeg. Så der er noget andet end at danse TikTok, så ja. Vi er ude at cykle. Ja, hun kører lige på løbehjul. Så ja, fordi det andet løbehjul, det har ikke nok strøm, så vi byttes. Så ja. Så vi har ikke lavet så meget. Hun skal spise med hos mig, så ja, det bliver hyggeligt. Så jeg har sådan en spise aftensmad og sådan noget. Og lige nu der er jeg med at lægge tøj sammen, fordi jeg var lige med min far, og så min mor jo ikke hjemme. Så jeg for, man lige kan se mig nu. Ja, så min mor er jo ikke lige hjemme, så sådan, jeg hænger tøjet op, imens min far er ude af. Så ja. Så jeg har min veninde, hun så hjemme før. Så ja. Hun spiser med nu og sådan. Ja, så nu vil jeg egentlig bare hænge. For at det lige blev lidt dårligt kvalitet der til sidst. Nu vil jeg egentlig bare hænge resten af tøjet herinde op. Jeg har hængt det hele op der er en ny vask i gang nu. Så nu er jeg med at hænge alle sokkerne op, fordi jeg gad ikke tørre det. De er faktisk tørre. Fodboldsokker skal det over. Fordi jeg har sådan min fars ko her, så min mors der er ikke noget i lige nu. Fordi hun har ikke så meget tøj som min storebrors, og så mit her. Så. Altså, vi har faktisk vasket ret meget. Der er faktisk ikke mere vask. Jo, altså så er der jo så det her, min far har lige sat en våd klud. Men så er der farve i det her, og så er det sort her. Det er der rigtig meget af. Det er i gang med at tørre. Det er jo snart tørt. Jeg tror lige, min far han prøver at mærke til det, sådan, når jeg har gjort vasket sådan tøjet her. Eller sætte de her sokker på. Så tror jeg, han lige prøver at mærke det, fordi vi vil jo ikke få sådan lang tid. Så, ja. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg vender tilbage til, når jeg har sat alle sokkerne på. Så det her, det er før. Og så har jeg det her. Så jeg har sat alle de lange sokker her, og så de små her i par. Sådan. Fordi for eksempel de der to, det er nogle slags andre. Så de sidder fast. Og så har vi sådan, det er bare alt det hvide. Det ser meget voldsomt ud. Men altså ja, nu går jeg lige ud med de her på de for mine forældres vasktøjskoge. Jeg har lige været i bad og bare været inde i stuen lidt. Og nu vil jeg lige lægge alt det der sammen. Og så den her færdig snart. Så ja, og ikke lige tage den her på hovedet. Jeg synes lige fundet ud af, at den her video, den har taget 19 minutter og 10 sekunder indtil videre. Wow. Men det er jo så også min første video, og jeg tænker, det er okay, videoer er lidt lange, så ja. Men altså, ja. Nu vil jeg lige lægge det der på plads, så ja, I kan lige se den første kurv inden.
Den anden kurv inde, den tredje kurv inde, og den der over, den har ikke noget lige nu. Så ja. Jeg har fået tømt den, så skal det der bare over i. Men det her, det er min mors, det her, det er min fars. Og så det her, det er min stores, og det her, det er mit. Så ja, der blev fyldt ret godt op, så ja. Og det her, det er ikke tørt endnu, tænker jeg. Jeg tror, at nogen af hoodierne godt kan være tør nu, måske. Jeg tænker at stoppe videoen her nu, fordi jeg går nok snart i seng. Jeg skal jo i skole i morgen, og synes jeg, så håber jeg, at I synes, at det har været hyggeligt at se med på en lille weekend med mig. Så ja, men nu vil jeg bare redigere det her video, så